Yeah. Good morning. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Come. No. Let's go outside. Oh. It's cold and wet. Sun in. Oh boy, this is bad. Stuck in here. Poor little goats. Okay.
Har du, du har ikke med dumper, har du, Lasse? Jo, det har jeg. Fordi jeg tænker på, hvis du tog dig billeder, så kan du sende dem til mig. Jeg kan ikke sende dem på telefon. Kan du ikke? Nej, men jeg kan sende dem på e-mail. Nej, det var bare, hvis du kunne på telefon, så er det bare. Det kan jeg ikke. Nej, hvis jeg vil sende til billederne i går. Mio. Ay. Ay, nos gusta acá, va. Mio. Oop. Oh,